Ja, i det der lille rum der, ja. Ej! Ej! Det så jeg ikke, det der. My virgin eyes. No! Hvad skete der? Han missede et opskud på ham. Han stod på balkongen inde min. Og så, han stod helt stille og sigtede efter dig, Nikkel. Og så misser han et point skud, imens han sigter. Så jeg bare ikke. Point blank sigter, og så misser han. I would never see. What the fuck? Yes. Kom med mig. Kom med mig. Vi skal øje den anden side her. Øj. Ja, jeg er godt. Ja, jeg har snap i farve. Okay, jeg skal lige ligesom snappe her. Jeg vil du med op på den go. Du kan du det, Jeppe. Du bliver challenge år. Nej, det er det lige dag. Hvem var det din flasher der? Det var mega nice. Det var mega revenge. Det er sweet. Det kommer der fra bjørnen i bjørn. Han er død. Jeg har også fået lov til at se nogle enemies i løbet af gamet af jer. Jeg ser ham ingen enemies. Det gør jeg heller ikke. Det her der fordobler lige mine kills. Nej, og jeg har 18 plads, nice. Nej, prøv lige at se de der 3 sidste pladser. Nicholas, that feels bad. Feels bad, man. Go. Nej. Og vi går så den her vej, den her. Nej, Duke! Vi går den her vej. Boy! How did you even juke them like that? That's amazing! I got killed by a smoke. Har I set den? Nej. Okay! Lidt mere triggerbolt kunne man også have. I det han kommer ind for range, så er det bare direkte, med det samme, så er det bare fucking skud. Hashtag jeg destruere enemies, hvis det var assault der. Prøv lige, kan du stoppe med at sige destruere? Skal du? You wanna fight, huh? You wanna fight, mate? I'll fuck you. Okay, alle sammen køber en decoy. Og så juker vi dem ved at smide. Okay, jeg køber decoy! Okay, Sebi, har du købt en decoy? Det var lige... Okay, smid decoy over på B. Gå herover mod A, skyd, og så gå tilbage på B. Hvad er det for nogle strats? That's amazing strats. Der er ikke nogen, der har hørt om den strat før. Probably because it's horrible, men... Den er 4! Ja! Jeg fik den! Nu dør de. Jeg destruerer dem nu. De er døde. Grib deres anus. They're getting fucked now. Let me get him! Get him! Kill him! Fucking face! Fuck, what I Oh man. Jeg er 24. Jeg er på sidste pladsen, hvad fuck? Fordi mit fucking kører så 24-7. Så du er første plads. Nej. Jeg har virkelig anført, hvordan det giver mening, at Seppi han på nogen måde kan være havnet på førstepladsen. Det er grund af,
Jeg vil finde min liv. Det er mig. Ja, jeg har en undskyldning. Ja, jeg bruger en ny mus. Den undskyldning vil jeg aldrig stoppe. Hvor jeg skammer mig. Jeg går ind. Jeg ved ikke lige, hvad bomben skal lave over i banana. Så kommer jeg skal lige flashe dig! Åh! Det ved jeg godt. Jeg kaster en flashbang på dig. Det er 3. Jeg kan stadig ikke finde nogen på grund af, jeg spiller bare lidt logisk i stedet for at håndte efter kills. Ja, det her, det er snappy straten. Smid bomben i base, og så bare fucking rush ind og få nogle kills. Slash rush ind og dø. Ja, der var. Han tog bare no follow-up, GG team. Haha, jeg fik kill. Go get him, Sebi. Yeah! Sebi, knife din teammate der. Nej, jeg fucking misser point blank range på en kylling med en fucking sauce. Kylling. Yeah, boy. Be safe, my friends. My friend. You're not my friend, my friend. You are my brother, my friend. My... Smoke. Holy shit, der er der Russian. Okay. Men her var forfærdelig, så det er fint. I am throwing a Det er de grenade. alle sammen. Holy shit, stop dog. Hvad er der herovre? Go get him, Sebi. It's all you. I am throwing a Flash! What the? Stå. Hvor dårlige er de lige? Okay, lad være med at rush ind i smoke lige. smoke. Prefire. Prefire. Prefire igen. Det er samme sted, fordi man ikke kan se en skid. Okay, seriøst, må jeg få lov for nogle kills? Jeg har fået 1 kill i de 3 runder eller sådan noget. Please Areno. Gaben Areno. Fuck off. Jeg synes det er lidt sørgeligt, at jeg ikke finder nogen. I'm gonna search you. Wow. Ah, hvad skulle det til for? Jeg prøvede ikke at sauce dig. What the? What the? We are going to do this. Niklas, har du set de der monster? Nej, de der clips af sparkelserne der, ikke? Hvor der er nogen, der smider et våben, og så bliver de skudt derovre, så de dør. Hvad fuck skete lige? Ah, her, jeg vil du må gerne. Bullshit, man. Nej, så vi det på grund af, at jeg skød en. Og så var han så heldig, at han nåede at droppe sit våben millisekundet der, for at tage en orb. Og så stod han 70 damage og skød mig. På grund af den wallbang igennem orben. Det er fandme bullshit. Bullshit. That's Russian. bullshit. Rush B, my friend. Yes. Throwing a flashbang. What the? Jeg tror, der var teammates der. Autosnip næster. Planting. Oh shit. Jeg er 3. pladsen nu. Det var ikke det sat. Get fucked, kylling. Ja, Jeppe. Nå, jeg er lidt altså droppet, men okay. Jeg har kun 16. No. Okay, jeg skal lige finde den. Let's go. Du har mig lige med sauce.
Hvis jeg damage... Rejsby! Hallo, Akbar! Hvis jeg damage en teammate Han hacker ham der. igen, så bliver det. Hvad fuck var det, Jeppe? Det var rundt af vejen herovre. Der er en eller anden her et eller andet sted. They'll throw in a flashbang. Jeg så ham lige for sådan en sekund siden, så jeg prefire bare over det hele. Prefire. Så vi fik ham. Fuck off for det løs. Han er over ved apartment. Planting. Jeg kan godt lide, hvordan jeg har sound, selvom jeg hører musik. Han er lige herude, han er lige herude. Du skal ikke lige til at sige, at jeg stjal de kill der. Du fik ikke engang assist, din trold. Du skal nødt snakke, Seppi. Ja, Sebi. Fuck.